Hey, what's up Airsofters, and welcome back. I'm finally back with a new video after a year's break. Today I was using my brand new Specna Arms SA JO2 Edge / AK-74. Unfortunately today wasn't too action-packed as the heat had gotten to most of us and it kinda became a camp fest. Bruh. But I tried to pack some of the best clips together and get the best out of it. And unfortunately, my scope cam have died, so I can't even give you those satisfying zoom shots. But anyways guys, I still hope you'll enjoy this video, and until next time, see you around. Du har holdt på helt skud. Dommertårn, dommertårn! Vi har en, der sidder inde i dommertårnet. Okay, vi har to af vores, der render ind i skoven nu. Perfekt. Jeg kan ikke se en skid herfra. Der er en del i den her retning her. Okay. Der står nogen, men der er for en, der ikke tager til dit. Og det var det ved det. Ah. Og der er nogen, der lige flyttet hele magasin af, uden der skete noget. Så tager ikke til det. Men god fornøjelse. Jo tak, lige måde. Oh shit. Here we go again. Op i snipertårnet! En op i snipertårn! Højre side! Venstre side, venstre side! Snipertårn! Væk ham! Mand ved voldgrav nede! Det er ikke rigtigt, at vi har nogen over omkring venstre side. Og en over for venstre. Og så nu vi skal ind i skoven for at skænde. Ja. Jeg tror også, de fleste de gemmer sig ind i skoven. Bagfra! Bagfra, bagfra, bagfra! Lige kl. 12 her. Bag den grønne... Ramt! Ramt! Ramte jeg ikke også dig? Okay. Vi har to lige herovre. Er det der gitter, eller hvad? Inden for byen af, ved de første huse.
De har smidt en røg ud herovre. Jeg tror, de prøver på at flankere os lige nu. Røgen er blevet sat imellem 2 bygninger. Er det ramt? Tak. Fik en i åløbet. Spil slut. Kræfter man ikke se en skid. Ikke fordi man er dukket til, det er bare sveden, der løber ned af brillerne. Ja, jeg kan ikke se noget. Nej.